3 spørgsmål personlighedstest, som viser dig nogle ting, som du måske ikke vidste om dig selv. Er du klar til at tage testen? Lad os komme i gang. Første spørgsmål. Hvad er dit yndlingsfarve? Og giv 3 grunde, hvorfor. Jeg giver dig lige et par sekunder til at svare på. Spørgsmål nummer 2. Hvad er dit yndlingsdyr? Og giv 3 grunde, hvorfor. Sidste spørgsmål. Hvad er dit yndlingsform af vand? Altså er det sø, regn, hav osv. Og giv 3 grunde, hvorfor. Nu har du svaret på alle de spørgsmål, og så nu kommer svarene. Svaret på første spørgsmål fortæller dig, hvordan du siger dig selv, og hvordan du beskriver dig selv. Svaret på andet spørgsmål, den viser, hvordan folk siger på dig, og hvordan de beskriver dig. Og det sidste og tredje spørgsmål, den viser, hvordan du siger på kærlighed, og hvor stort det er for dig. Og det var det. Hvis du kunne lide testen, og du kunne lide den content, som jeg laver, så ville det være meget rart, hvis du faktisk liker videoen, og så giver mig lige et follow. Det skader ikke ved at give mig en follow. Lad os lige ramme 1000 følgere før udgangen af det her år. Det var det hele, og så vi ses til næste video. Peace!